Smeltevandsletten er en landskabsform, der hovedsageligt findes i Vestjylland. Her ses et område ved Nissum Fjord, og trods at overhøjningen øges, ses det, at der er store flade områder. Og det bliver endnu tydeligere på tværsnittet her. Isens maksimale udbredelse under sidste istid dækkede ikke hele Danmark. Som det ses her, var Vestjylland isfrit under hele Weissel-istiden. Det var den sidste istid, vi har haft. Smeltevandet fra de enorme gletsjere har skyllet ud over det vestjyske landskab i brede floder. Der, hvor floderne lå, er der, hvor vi i dag finder smeltevandsletterne. Eller hedesletterne, som de kaldes. I Vestjylland findes tre store hedesletter. Karup, Grindsted og Tinglev hedeslette. Der findes dog mange flere hedesletter mange steder rundt omkring i Danmark. På Island findes flere smeltevandsletter, der stadig er under udvikling. Her ses det, hvordan smeltevandsletten er dannet af såkaldte meandrerende flodløb, altså floder, der krydser hinanden med talrige banker. Sådan så landskabet i Vestjylland også ud under seneste istid. Ser vi på smeltevandsletten Karup Hedeslette, kan det med satellitfotos være meget svært at se, hvor hedesletten begynder og slutter. Men et højdekort afslører hedeslettens udbredelse og placering. I midten af hedesletten ligger i dag Storå, som har skåret sig ned i den flade hedeslette. Men området var under istiden fladt med de karakteristiske meandrerende flodløb, som vi så på Island. Strømstyringen i disse floder har været relativt svag. Det kan man se, fordi der tættest ved flodens udløb findes grusholdige aflejringer, som f.eks. her ved Kølvrå. Længere nede af smeltevandsfloden er der nærmest ikke mere grus. Men de mindre partikler som ler og silt forekommer i større koncentrationer, som det ses her ved Skalstrup. Altså har floderne ikke haft kraft nok til at bære grusen ret langt ned af flodløbet. Det er årsagen til en anden egenskab ved smeltevandsletten. Netop det, at den skråner nedad mod havet. Står man i landskabet, vil man ikke opdage den hældning, men her på et højdekort kan man se den ret tydeligt. Dannelsen af smeltevandsletterne skete, mens Danmark stadig var isdækket. Ved Weissel-istidens begyndelse var Vestjylland dækket af moræneflader, som i dag kendes fra det østdanske landskab. Da smeltevandsfloderne begyndte at overskylle Vestjylland, eroderede floderne de i forvejen lavest liggende områder. På den måde blev smeltevandsletterne lavere og lavere, og sedimenterne derpå blev sorteret med de groveste partikler tættest på isen og det fineste længst fra isen. Senere har Storåen skåret sig ned midt i smeltevandsletten. Smeltevandsletterne kan som sagt være meget store. For eksempel er Karup Hedeslette mere end 60 km lang og nogle steder mere end 10 km bred. Står du i et fladt landskab med sorterede materialer i jorden, så er der en god chance for, at du står i en smeltevandslette.